Et nyt år banker på døren, og jeg glæder mig rigtig meget til, at vi i det nye år får en ny samtykkebaseret voldtægtslovgivning, som vi i Enhedslisten har arbejdet for rigtig længe. Da vi som det første parti på Christiansborg foreslog en ny voldtægtslovgivning, der grinede man af os. Man lavede endda jokes med nem idé og skriftlige aftaler. Sådan er det heldigvis ikke længere, og det er i høj grad på grund af alle jer uden for Christiansborg. Alle jer, der har været rigtig modige og delt jeres historier om voldtægt og overgreb. Det er på grund af jer, vi er nået så langt her. Vi går ind i et nyt årti, og lad os gøre det årti til årtiet, hvor vi sikrer retten til egen krop, og vi starter med en ny voldtægtslovgivning. Rigtig godt nytår.